Henrik Stubkjær er ved at finde vej. Åh, det tager godt et kvarter at gå derud. Der er ikke... Men er ikke bleg for at sige, at han behøver hjælp. Ah, jeg vil godt. Det, jeg er glad for, at jeg har min GPS. Til at finde den rette kurs. Men den der ned mod Silkeborg, så SS. Nu skal han være med til at udstikke en retning for folkekirken. Folkekirken er en supertanker. Og på en måde vil jeg sige, det er både dens det er både udfordringen, men det er også dens styrke. Ja, jeg vil gerne være der til tiden, men jeg er heller ikke den, der kommer sådan halv timer før. Udfordringen er, at hvis vi skal gå nye veje her eller tage nye initiativer, jamen så er Folkekirken bygget sådan op, at initiativer de vokser nedfra. Og derfor kan jeg sige, som biskop har jeg egentlig ikke, jeg kan ikke bare sige, nu gør vi sådan. Nej, jeg kan tage en snak med provsterne, med præsterne, med menighedsrådene, med de frivillige, hvor vi så peger på nye idéer. Og hvis gnisten fænger, og der er nogen, der griber den, jamen så kommer det, og så vokser det nedefra. Og det er også Folkekirkens styrke, at når vi gør noget, så har vi forankringen nedefra. Og så bliver det stærkt, og så udvikles det. De næste dage skal vi dele hverdag, GPS og visioner med den nye biskop for Viborg Stift. Folkekirken er jo den største organisation, vi har, eller den største samling, den største bevægelse, vi har i Danmark, og vel også den ældste. Henrik Stubkjær er nu blevet den næstøverste på den folkekirkelige kransekage. Græsrødderne består af godt 4 millioner medlemmer, som er bosat i 2.187 sogne, der bliver bestyret af 1.756 menighedsråd, der har omkring 2.000 præster ansat. Sognene er inddelt i 107 provstier med hver sin provst og hver sit provstiudvalg. Til sidst er Danmark inddelt i 10 stifter med hver sin domkirke og hver sin biskop. I hver stift er der et stiftråd, som skal rådgive om kirkens udvikling, og en stiftøvrighed, der tager sig af økonomiske spørgsmål. Og så over biskoppen, svæver dronning og folketing. Henrik Stubkjær er blevet valgt som biskop i Viborg Stift, og kommer fra en stilling som generalsekretær i Folkekirkens Nødhjælp. Nu er rejserne til verdens fattigste lande skiftet ud med de danske landeveje, og der er mange, som gerne vil møde den nye biskop. Jeg tror, de første 6 måneder, jeg har været biskop, har jeg kørt over 26.000 km. Så der ligger mange timer her, men derfor har jeg også fået installeret, så jeg kan snakke i telefon, uden at skulle have telefonen i hænderne. Så det er sådan et rullende kontor. For Henrik Stubkjær har det stor betydning, at det ikke bare er ham, som har valgt Viborg Stift, men også Viborg Stift, som har valgt ham. Det er ikke noget, du bare selv bestemmer, men det er sådan set noget, der er nogen, der skal have tillid til, at du kan påtage dig. Så det var meget vigtigt for mig, og da der kom nogen og spurgte, så sagde jeg selv til dem, altså gav dem en liste over nogle folk, som jeg kender her for området, og som jeg har tillid til sådan bredt. Og sagde, dem måtte de lige spørge, og hvis de synes, det kunne være en idé, så var jeg klar. For mig betyder det meget, den her folkelige opbakning, som man får via den måde, en biskop bliver valgt på. Henrik Stubkjær er valgt. Men det lå ikke lige i kortene, at lærersønnen fra Præstrup skulle blive biskop. Nej, det gjorde jeg godt nok ikke. Det kom til, da jeg var barn, jamen der troede jeg, at jeg skulle være dyrlæge. Men det skulle jeg så ikke. Jeg tror, det kom i løbet af ungdomsårene, da jeg kom på gymnasiet. Kom jeg med i KFM og KFK og mødte nogle præster der, som tog os alvorligt. Jeg kom med i nogle lejre på landsplan og kom med i Danmarks Kristelige Gymnasiastbevægelse, hvor jeg virkelig mødte spændende mennesker, altså professorer fra universitetet, præster og andre, der havde noget på hjertet. Der kunne jeg mærke, at det tændte mig. Og jeg var egentlig matematisk student, så det var da noget af et skridt at tage og komme fra den der mere sådan matematisk naturfaglige, som jeg har haft på gymnasiet, og så til at gå ind på teologi.
Den 23. november ventede 1000 mennesker og en dronning på at tage imod 52-årige Henrik Stubkjær i Domkirken i Viborg. Et festligt startskud på et nyt kapitel i Henriks liv. Nu er festdag blevet til hverdag, og Henrik er på vej til Simmelkær for at hjælpe menighedsrådene der med at finde deres nye præst. Men jeg prøver jo at være så fair som muligt i min præsentation af de kandidater, der er. Det er ikke mig, der skal vælge præst, men jeg skal ligesom præsentere det bedste ved de kandidater og prøve at sætte dem lidt ind i konteksten. Hvad er det for et sogn, vi sidder med her? Velkommen til en ny biskop her. Jeg ved, om det er for, at Carsten Nielsen er blevet slidt op på grund af de her friske ansættelser. Så er det dejligt at få en ny frisk. Tak for velkomsten. Jeg vil også sige, at det vi er sammen om i aften, det er at skulle udvælge nogle kandidater til prøveprædiken, at det er det fornemmeste hverv, I har som menighedsråd, det at vælge sin præst. Et job kan jo forandre en som menneske, men Henrik Stubkjær mener ikke, at han er blevet mere biskopagtig. Jeg håber ikke, at det gør det på den negative måde, når du siger biskopagtig. Så kunne jeg godt høre, at der måske var nogen, der klingede det lidt stift og lidt støvet. Men det er det nu overhovedet ikke. Og jeg vil også sige, biskopper, nu har jeg jo mødt mine kollegaer nogle gange. Altså, det er i hvert fald nogle festlige mennesker. Men selvfølgelig så håber jeg da også, at jeg også bliver formet lidt af det. Fordi det er jo også det handler om, at jeg... Jeg vil også sige, at det første halvår jo har en enorm stejl indlæringskurve, at jeg skal også lige finde mig selv i det her arbejde. Så jo, jeg bliver der formet, og der er nogle dagsordner, som går tæt på, fordi både arbejde som præst og som biskop, det er jo ikke et lønarbejde fra 8 til 4, men det er jo noget, det er jo noget, du er sådan set 24 timer, jeg bor i Bispegården, hvor jeg også arbejder. Det er jo mit hjerteblod, altså det er mine værdier, jeg arbejder med og kæmper for. Og det er jo ikke noget, jeg lige lægger, når arbejdsdagen er slut. Henrik Stubkjær bor oven på sin arbejdsplads, Bispekontoret i Viborg. Her bor han sammen med sin kone, Karen, som også er præst. Og det kan mærkes på snakken over havregrynene. Og så er der jo præsteløftet. Det er den der fra 1870, med fokus på, der er meget fokus på præsterrollen. Mm. Det er da klart, at der bliver der talt meget teologi og meget præstearbejde, og jeg kan da også finde god inspiration i at tale med hende. Det er jo noget, vi begge to er optaget af. Karen har så en stilling nu i Aarhus Stift, og det var også noget, vi valgte med velberåd hu, at hun, det var nok fint at kunne i hvert fald starte i et andet stift. Så kan man sige, at det er en lidt anden virkelighed, hun bringer ind, og hun på den måde krydses vi jo ikke helt, men det er klart, vi har mange fælles interesser. Kirken kunne de tegne både som bygning eller en bygning, eller hvorfor er det henstående for en anden, eller hvad? Eller piller med i det, eller altså, at forkynde evangeliet levende, der er det godt måske at prøve nogle tanker af i forhold til hinanden. Og det er jo så et privilegie at kunne gøre det med sin ægtefælle. Men det er højt her. Dagens GPS-destination er Vildbjerg. Henrik er ved at lægge sidste hånd på det, han skal dele med nogen af Herning Provstis præster. Jamen, det må jo være at ligesom give nogle tanker videre på præsterrollen. Og på samspillet i stiftet. Hvordan får vi skabt et stift, hvor det er attraktivt at blive præst? Min fornemmeste opgave, det er at være altså som inspirator og give plads til menighedsrådene og til præsterne, hvad præsternes, man siger, biskopen er præsternes præster, altså den, som præsterne kan komme til. Jeg skal arbejde for at skabe gode vilkår for vores præster, inspirere dem i
i forkyndelsen og i den praktiske udøvelse af kirkens liv. Jeg skal være menighedsrådet. Jeg skal lytte til menighedsrådet og høre, hvor er det, vi er på vej hen. Jeg skal i samarbejde med stiftsrådet være med til på stiftsplanen og pege på, hvilke retninger vi skal gå og tage initiativer op. Og så skal jeg jo også være i dialog med en kirkeminister. Det er vi jo via vores bispemøder 4 gange om året. Så på den måde egentlig også være kirkens talsmand, sammen med alle de andre, der også er det. Men jeg havde egentlig tænkt mig at give jer en udfordring først. Og det var, at jeg har taget noget hvidt papir med. Så hvis jeg har en kuglepen, så vil jeg gerne bede jer om at tegne, hvor placerer I præsten i kirken. Der findes rigtig mange billeder af kirken. Nogle ser jo for sig en landsbykirke eller en bygning. Andre ser Kristi legeme, eller andre ser, der er mange billeder på kirken. Og I må selv have, hvad for en I bruger. Men bare lige bruge 2 minutter på, at I for jer selv, inden jeg går i gang, prøver, om I kan placere præsten. Jeg har tegnet kirken som en cykelhjul nærmest, hvor Kristus er centrum, og så en masse prikker sådan forskellige steder rundt om. Jeg har 2 høje, hvoraf den ene ligger i Viborg Stift, den anden i Ribe Stift. Jamen, jeg har tegnet sådan en skitse kirkebygning, og så har jeg lavet præsten som dør til kirken. Der ligger nogle udfordringer i de der peaks, vi har som præster, og som vi ikke kan undgå. Omkring højtiderne, omkring konfirmationen osv. Vi kan være nok så systematiske i vores planlægning. Vi kommer aldrig ud over dem her. Og det kan også være vanskeligt for en selv at leve op til. Det kan også være vanskeligt for en familie. For nogen er præstekjolen gammeldags. Ja, er det for sent at skifte knapper? For Henrik betyder den noget ganske særligt. For mig er jeg glad for den, fordi det betyder, at når jeg tager den på, jamen så er jeg præst, og så er jeg biskop. Det synes jeg, der er vigtigt, at her træder vi som præster ind i en funktion, at præster, være præster for menigheden, at forrette sakramenterne og forkynde evangeliet. Og der er det fint at have ligesom den markering af, nu er det det. Nu er det ikke bare Henrik eller Susanne eller Kim eller hvem det nu er, men nu er det som præst, man taler, og som præst, man forretter sakramenterne. Og nu er han ved at pakke en helt særlig bispe-gadget, nemlig hans bispekåbe, som han skal have med på tur til Sjørslev. Nu kører vi en tur til Sjørslev, hvor der er en sådan pensionistdag, hvor jeg skal ligge ud her i formiddag, og så er der fælles spisning, og så er der musik på i eftermiddag. Så det er sådan en festdag. Sjørslev er et meget aktivt sogn. De mange timer i bilen giver mulighed for at tænke tanker. Jamen dels så er det jo en god tid til at reflektere over, hvad der egentlig er sket, og de møder, man lige har haft, eller de møder, man skal til, eller måske de svære samtaler, man har haft. Jeg har faktisk taget en lille overraskelse med til jer i dag, og den kommer ingen ind med nu her, fordi jeg synes, I skulle have lov at se den. Og det er jo det, man får lov at bære, når man er biskop i Viborg, bispekåben, som dronning Margrethe designede. Og nu kommer den her, og til de af jer, der er meget teknisk interesserede, kan jeg fortælle, at de stænk, den er syet med, eller broderet med, det hedder petit point. Ja, jeg har lært noget, siden jeg kom til Viborg. Og så kan jeg fortælle jer, at den vejer 14 kilo. Så man kan godt mærke tyngden af embedet, når man har den på. Og det er vel også noget med, at en biskop har godt af at holde fødderne ved jorden. Altså, nu kunne du godt komme i stå ud af, nu gik bunden ud af biskoppen.
I dag er der valg til Folketinget, en festdag for demokratiet. Og jeg tror, mange af os måske knap nok forstår, hvor meget det egentlig er, vi har fået givet med vores grundlov og med det demokrati, som vi har bygget op på værdier, som jeg jo finder genspejl, altså som et genspejl af kristendommen. Hvad jeg har set rundt i verden, og hvordan folk de kæmper, nogen går i døden for at sikre det privilegie, som vi har i et frit land med en demokratisk tradition og noget af det mest korruptionsfrie land. Altså, jeg synes virkelig, det er vigtigt, det her. Det er god stemmeprocent. Der var ikke gået lang tid som biskop, inden Henrik Stubkjær udtalte sig for politisk, mente nogen, da han sagde sin mening om Danmarks ulandsbistand, som stod foran at skulle beskæres. Jamen, jeg mener sådan set, at vi er ytringsfrihed, og det mener jeg også, at jeg har som biskop. Jeg mener også, at der er ting, som jeg, hvis jeg kan se, at de kristne værdier eller evangeliet trædes under fodet, så mener jeg, at det er min opgave at sige noget. Og det mener jeg sådan set også, det er for præsterne. Jeg skal ikke være partipolitisk, men jeg må gerne profilere, hvad skal man sige, kristne værdier. Men jo på en måde, hvor jeg også, hvad skal man sige, går ind i en drøftelse, og ikke autoritativt, sådan at jeg kan meddele, hvordan andre de skal tænke og mene og tro. Det må de jo gøre, som de vil. Men jeg mener, som biskop er vi forpligtet til også at værne om vores kristne tro, forkynde evangeliet og værne om de værdier, som kristendommen rummer. Tusind tak. Ja, det var så. Tak. Og det er ikke de samme, vi står for. Ja, så skulle jeg jo have... Ja, det er hvad det her nede. Det kan være, det kan nærme sig alligevel. Ja. At den tredje verdens udfordringer ligger Henrik Stubkjær på sinde, er ikke nogen overraskelse. I knap 10 år var han generalsekretær for Folkekirkens Nødhjælp og besøgte mange af verdens brandpunkter. Spændt, det er altid noget, vi skal ud i projekterne. Så det skal nok blive en god dag. Et spændende og noget anderledes job, end at være biskop. At se de der glimt af håb midt i det, der egentlig synes håbløst, det er, at hvad skal man sige, der var mange gange, hvor det handler om liv og død. Altså, der er meget kontant afregning. Jobbet som generalsekretær havde også et royalt islet. Prinsesse Marie er protektor for Folkekirkens Nødhjælp, og Henrik rejste med hende til Etiopien i 2014. Et besøg, han ikke sådan lige glemmer. Det var faktisk i de områder i Etiopien, som jeg selv besøgte i 2010, hvor hungersnøden truede over 10 millioner mennesker. De samme områder besøgte jeg sammen med prinsesse Marie i 2014. Altså 4 år efter, og så, hvordan de havde bygget vandingskanaler, hvordan de havde indført nye dyrkningsmetoder osv. sammen med vores partner, som er en kirkelig organisation fra Etiopien. Og vi kommer derud i en landsby langt uden for lov og ret, og hvor der jo de sidste mange kilometer slet ikke var nogen vej, hvor vi bare kørte derhen over sådan udtørret flodlejre osv. Så kommer vi derud og skal se på det projekt og se det, de har lavet, og det er helt imponerende. Og så ved vi jo godt, at de har en skik med os, at der giver man også gaver. Og vi frygtede jo også lidt, hvad de nu kunne finde på, for det var jo egentlig os, der var for at hjælpe dem. Og plus så kommer de jo også trækkende med både et stort krus honning, som de har samlet, og der kommer gedemælk, og pludselig så kommer de også trækkende med en ged. We cannot say no. Okay, så vil prinsesse, vi bliver nødt til at acceptere den. Jeg vil gerne have den med. Så sker det. Jeg giver den græs. Ja, hun er fint gæsten, hvis jeg ikke tror. Jeg har hørt, at hvis man stak noget græs ind i munden på den, så kunne man sige til dem, kan I ikke tage tak for det, jeg kan ikke passe den for os, så den underforstår, så kan den blive her. Men ikke tale om, vi skulle have den gave, og vi forsøgte jo lidt, om vi kunne komme af, men prinsessen, hun så jo det her, og så siger hun, jeg vil have den ged. Det er en gave til mig. Og så tager hun fat i den, og hun begynder at trække af med den. Og der var jeg jo imponeret over, at der fangede hun jo helt situationen, fordi der blev tingene jo pludselig vendt om. Der var det dem, der var giver, det var os, der var modtagere. Det var der en værdighed i, og det så prinsessen lige med det samme. Og det var flot set. Så vi trak afsted med geden, og hun sagde, jeg vil have den, og min mand er en dygtig landmand. Og nu kom geden jo så altså ikke med hjem, men vi fandt så en familie, som vi arbejdede med i forbindelse med noget HIV-AIDS, altså forebyggelse af det. Så der lever geden forhåbentlig fint i dag.
Spørgsmålet er, om man som biskop kan tro på, at der findes en kærlig Gud, når man som generalsekretær har oplevet, hvor mange der har det skidt i verden. Og det er jo det store teodicé-problem, altså som mennesker siger, når der er så meget ondt i verden, hvordan kan Gud så eksistere? Og der kommer vi jo ind i hele mysteriet i kristendom, hvordan kan vi tale om en almægtig Gud samtidig med, at vi ser, at så meget ondskab udfolder sig i verden. Og der tror jeg jo på, at det der, at Gud er almægtig i kærlighed. Og kærligheden tvinger ikke, men selve evangeliets forkyndelse af opstandelsen påskemorgen viser, at på trods af det, på trods af at døden og ondskaben grinede langfredag, for nu troede den havde besejret, så blev grinet presset tilbage i halsen på den, og så var det kærligheden, der sejrede påskemorgen. Der er også noget royalt over jobbet som biskop. Henrik Stubkjær er netop landet i Karup, efter at have besøgt dronningen for at sige tak for et ridderkors. Jeg er jo godt klar over, at når jeg får ridderkorset, så er det jo ikke mig som person, men så er det lige så meget embedet, der får det. Og det er jeg da både glad og stolt ved. Det er ikke et besøg, hvor der er tid til selfies og masser af snak. De siger jo maks 2 minutter. Men det tror jeg nu nok, at vi så rigeligt brugt i dag. Men man ved da godt, at man skal også gøre sig færdig, fordi der kommer også andre til. Så Henrik brugte tiden til at snakke om markeringen af 70-året for Danmarks befrielse. En spændende samtale, hvor hun jo også kunne vende tilbage og fortælle, at hun faktisk kunne huske den der 4. maj. Hvor hun jo var bare en lille pige, som pludselig oplever det, at folk samlede sig ned på Slotspladsen og begynder at råbe kongen leve. Og hun bliver forvirret og spørger sin mor, jamen farfar har da ikke fødselsdag i dag. Nej, det havde han ikke, men der blev fejret den frihed. Der har vi en meget dygtig og tænksom dronning. Det er morgen, og en af Henriks morgenrutiner er løb ved søerne i Viborg. Der er nemlig snart et 24-timers løb, hvor domkirken stiller med et hold med biskoppen i spidsen. Ja, der er man jo nødt til at være der. Så det er også derfor, jeg er jo nødt til at sætte ind med træningen nu her. Ellers kommer jeg jo til at høre om det næste år. Nu har der været et stykke tid her også, altså nogle uger, hvor jeg bare synes, jeg har haft behov for at sætte mig ned og læse i stedet for, eller forberede foredrag eller andet, hvor jeg ikke så har fået den motion, som jeg plejer at have, og det kan jeg mærke med det samme. Altså min kreativitet, den vokser med, at jeg også sådan fysisk er i god form. Jeg tror, det spiller sammen. Hvis man skal have et arbejde, lige meget hvad det er, hvor du har travlt, hvor du møder mange mennesker, hvor du er meget udadvendt, skal give mig, så er det rigtig vigtigt, at du også fysisk er i form og har velvære. Jeg kan i hvert fald mærke, at når jeg løber, så bliver jeg enormt kreativ. Kommer der rigtig mange idéer. Der findes også andet, der kan få pulsen op i Henrik Stubkjærs liv. Det kan være sådan lige op til et foredrag, eller lige inden en gudstjeneste, eller hvor man jo ved, at det skal hænge sammen, det skal køre. Der kan det selvfølgelig også være i forhandlingssituationen, hvor man tænker, nu er det vigtigt. Og forhandling er netop det, Henrik er på vej til. GPS-destinationen er Lemvig, hvor han skal snakke konfirmandundervisning med borgmesteren. Jamen, jeg håber ikke, at jeg skal være sur. Jeg håber, vi finder en god løsning. Selvfølgelig så er det også en del af jobbet, at det er jo her hos mig, det havner, hvis det er, at det ikke rigtig kan lade sig gøre, sådan på almindelig vis at finde en løsning. Og så må jeg jo prøve at gå ind og prøve at hjælpe med det. Og det signalerer jo også, at det er noget, vi vil. Og det er noget, vi som biskopper ser meget alvorligt på. Og der kan man sige, via mit embede, så har jeg en mere direkte adgang.
jeg mødes jo jævnligt med ministeren til bispesamrådet med kirkeministeren, og har også en ret direkte adgang ind til en undervisningsminister. Kirken har mange udfordringer, men samtidig vil jeg sige, at jeg synes, det er en spændende tid, vi er i kirke i, for der er en åbenhed, som vi ikke har oplevet bare for 10-15 år siden. Men udfordringen er jo, vi er i et samfund, som er i forandring. Vi ser med den nye skolereform, at det med kristendommen som den naturlige værdigrundlag for vores samfund, det er ikke længere så naturligt. Og der er det en udfordring for kirken, hvad skal man sige, at være der blandt folk, og netop også vise, at det med kirke og kristendom, at det faktisk er relevant i vores liv. Fordi hvis ikke vi siger det, så er der ikke så mange andre, der gør det. Hvor længe Henrik Stubkjær kommer til at køre på landevejen som en af folkekirkens frontmænd, har han ikke spekuleret på. Før i tiden har jeg haft flere jobs, hvor der har været en udløbsdato på. Det er der sådan set ikke her som biskop. Jeg vil jo sige, at jeg synes, det er svært at forholde til. Altså, nu er jeg biskop, og det er jeg rigtig glad for. Og jeg ved jo også, at det er en stor opgave, så det går år, inden man er inde i det. Og hvornår man begynder at yde på sit højeste, det ved jeg ikke, men det vil da i hvert fald jo gå nogle år, inden man gør. Der er jo, altså, i gamle dage var det jo sådan, at det var man nærmest til, man gik på pension. Men der er jo også sket noget. Endnu så synes jeg i hvert fald, der ligger mange udfordringer for. Men om det skal... Om det så bliver lige indtil at blive, om det ligger 17 år, det synes jeg, det er for tidligt at svare på.